Lad os prøve at kigge på aktiviteten adaptiv træning. Jeg er lige logget ind som lærer, og det her det er altså min startside. Og så går jeg op under aktiviteter og vælger opret adaptiv træning. Jeg kommer ind og har 2 valgmuligheder nu, ligesom jeg havde ved opgavesættene. Enten kan jeg som lærer vælge, hvornår aktiviteten skal starte og slutte, eller også kan jeg lade eleverne starte aktiviteten. Jeg vil i den her video vise begge muligheder, og jeg starter med at vise, hvad muligheder jeg har, når eleverne starter aktiviteten. Som default, så er der sat 20 minutter af til, hvor lang tid aktiviteten skal være, men den kan man selv styre på barn her. Den kan komme helt op på 120 minutter. Jeg kan også vælge at vinge af, om eleven skal holde pause eller ej. Om det skal være muligt, hvis de sidder derhjemme med lektier, eller jeg faktisk godt kunne tænke sig, at de sidder bænket og skal fokusere i 20 minutter i streg. Her vælger jeg, hvilken klasse jeg gerne vil have, der arbejder med den her adaptive træning. Jeg har oprettet en testklasse til virksomhedsøkonomi, hvor jeg har fået tilføjet mine elever. Alternativt, så kan man vælge, hvis man lige vil prøve det af, så kan man vælge sin testklasse, og så kan man gå herop og skifte til elevvisning, så kan man selv se, hvordan det fungerer. Så det kan være meget fint lige de første gange måske, lige for at se, hvad systemet kan. Jeg har min klasse her, og jeg har mine elever, der er oprettet i min klasse. Og så trykker jeg næste. Nu kommer jeg ind på valgmuligheder igen, hvor jeg skal have valgt, hvilket noget indhold, der skal være i min træning. Jeg skal have valgt uddannelsesretning. Der er muligheder HHX og EUD/UX. Jeg vælger HHX nu. Og så skal jeg have valgt et emneområde. Og det kan være, at jeg har været ved at arbejde med årsrapporten på min klasse. Det tror vi lige er startet på balancen. Så det kunne jeg godt tænke mig at have mine elever, de bliver trænet i. Jeg kan så gå ind og vælge nøgleord, hvor det bliver lidt mere udspecificeret. Her kan jeg også få en idé om, hvor mange opgaver der er, eleverne kan blive præsenteret for. Nu kan jeg se, at nu er der sat flueben i både aktive og passiver. Det vil jeg gerne have her. Den grønne bar hernede, den viser kvaliteten af aktiviteten. Den kan godt blive mindre grøn, den kan blive rød, så er det ikke så godt. Hvis den er rød, så er det typisk en indikation af, at jeg har sat alt for lang tid af til aktiviteten i forhold til, hvor mange opgaver der er til rådighed. Så det vil betyde, at eleverne de vil se de samme opgaver flere gange. Men det kan man jo så redigere ved at sætte mindre tid til, eller eventuelt vælge nogle flere nøgleord, de kan blive testet i på en gang. Så kommer jeg ned her til sværhedsgraden. Der har jeg nogle forskellige muligheder at vælge imellem. Der ligger 5 forskellige niveauer af opgaver herinde, hvor niveau 1 er det letteste, og så bliver de sværere og sværere. Opgave 5 tager typisk lidt længere tid at besvare en opgave 1. Så jeg kan selv styre, om de skal starte på et af niveauerne. Jeg kan også vælge den, der hedder brug elevdata, hvor at Abacus virksomhedsøkonomi, altså platformen, hvor den husker, hvad eleverne har lavet tidligere. Det kan være en fordel, hvis det er anden eller tredje gang, jeg opretter en træning inden for samme forløb, så kan eleverne fortsætte, hvor de slap, altså på det samme niveau. Hvis det er et nyt forløb, vi skal til at træne i, så vil jeg vælge niveau 1, så alle ligesom starter fra bunden af, kan man sige. Så trykker jeg næste, og her kan jeg altså vælge, hvornår aktiviteten den skal være synlig fra, og hvornår den skal være færdig. Og jeg kan kalde den for balancen her for eksempel, og så trykker jeg opret. Så nu har jeg min aktivitet liggende herinde i min oversigt. Jeg kan jo så ikke se den nu med min egen testelev, fordi at, man kan se her, den ligger der ikke, fordi han er ikke en del af den klasse, jeg har oprettet den til. Så for at jeg selv skal kunne se den, så skal jeg oprette den til min testklasse. Så det her, det var, hvordan adaptiv træning oprettes, hvis eleverne starter aktiviteten. Jeg vil lige vise, hvad man kan også, hvis at det er læreren, der starter aktiviteten, for eksempel. Så vælger jeg adaptiv træning igen, og jeg har selvfølgelig samme valgmuligheder herinde. Hvor hvis det er læreren, så styrer læreren bare, hvornår aktiviteten skal starte, og så starter alle elever samtidig. Det kan være en fordel, hvis det er noget, de sidder og laver på klassen. Men der er også lige noget ret smart herinde, som jeg lige vil vise, hvordan man kan oprette. Og jeg opretter det igen til min klasse her, og trykker næste. Og vi tager HHX igen, og vi tager årsrapporten. Og jeg vil gerne både have aktiver og passiver stadigvæk. Jeg hopper lige ud af resultatopgørelsen. Og jeg trykker næste. Og så kommer der nemlig nogle muligheder her, som man kan bruge. Jeg kan selvfølgelig vælge at starte individuelt, så svarer det egentlig til muligheden, hvis at eleverne de selv startede aktiviteten. Jeg kan også vælge, at de skal arbejde i grupper,
Og så er der også den her henne, der hedder tilpassede grupper, som mine elever synes er ret sjovt nogle gange. Hvis jeg vælger den, så kan jeg selvfølgelig vælge, hvor mange elever der skal være i en gruppe, 2 eller 3. Det fungerer tit godt med 2, fordi de sidder om en skærm med det. Men så er der sådan en fortræning, den kan jeg så selv bestemme, hvor lang tid den skal vare, men det kunne fint være 10 minutter, som er sat her. Og der kan vi kalde den balancen her. Og ved at lave den her med tilpassede grupper, den måde det fungerer på, det er, at så starter alle eleverne individuelt og sidder og arbejder i 10 minutter. Og efter de 10 minutter, de er gået, så har de ligesom, lagt en billet ind i forhold til, hvad for nogle opgaver de har svaret på, og hvor mange de har svaret rigtigt, og hvor mange de har nået osv. Og så bliver de parret med en klassekammerat. Så efter at tiden den er gået, de 10 minutter, jeg valgte her, så står der på en skærm, nu skal Yrsa gå hen til Mette, og så får de opgaver derfra de sidste 20 minutter, og så skal de sidde og løse dem i fællesskab. Og det synes mine elever i hvert fald er en ret god aktivitet på klassen. Nu ved du, hvordan du bruger aktiviteten adaptiv træning.